Hej hej, mit navn er Brian du er landet på den danske brumbers min kanal velkommen til. Jeg har, jeg er, jeg tror det er mere det rigtige måde at starte på. Jeg er begyndt at streame og for at det her streaming her det kan køre optimalt uden jeg skal ind og trække stik ud og trække stik ud og putte stik i og gøre noget, fordi jeg har kun en indgang i mit, jeg vil kalde det et modem, men det er det sikkert ikke. Det, det, hedder sikkert noget andet i dag. Men der er kun én port i, og den bruger jeg til min forstærker, som sender signalet ud og ind til min stue. Og det her wifi systems signal er ikke stabilt. Jeg havde 300 et eller andet her den ene gang, jeg kiggede, og så havde jeg 500 den anden gang, jeg kiggede, og så tænkte jeg, nej, ved du hvad, så prøvede jeg med stikket, så kørte den lidt bedre, lidt mere stabilt, og kom med de samme, stort set i samtale. Så jeg har taget det stik, der er sat ind i modemet, men jeg kan ikke gå og bytte om på de to hele tiden. Så jeg har købt det, der hedder en switch. Og switchen, den gør, at jeg putter mit switch ind i den der, og så har der flere. Tada! Så har jeg simpelthen flere port, jeg kan putte ting ind i Super duper Kanon, vi kan lide det. Det er godt. Det kan man nemt bruge til noget. Samtidig har jeg bestilt nogle pakker, og de pakker, de er måske ikke særlig interessante for det bløde pakker. Men åbent, det skal de. Så det gør vi sammen med jer. Jeg har den her, dudet og jeg har den her, og så siger det lige, swing, sådan der. Vi lægger den lige stille og ned der, så vi ikke kommer til skade, fordi den er, faktisk, den er, faktisk, ikke bare skarp, den er rigtig skarp. Det er en skræddersaks, den er specielt designet til skrædder. Jeg har simpelthen købt strømper igen, igen. Men sidste gang, der købte jeg så den, der hed en størrelse 43 45, tror jeg det var. Så det passer med, at der var den hel, den skal være, den sad ned under foden, og det, det de er jo bare ikke lange nok, vel? Så derfor har jeg virkelig investeret i strømper. Så jeg, hvad har jeg egentlig? Jeg har 3, 6, 9. Jeg har simpelthen købt 9 pakker af de her dejlige strømper her, så det er mange. Nu skal vi bare have dem vasket, så har du set det, ikke? Så har jeg pakket dem ud. Yes, super. Lad os komme videre med det samme, ikke? Jeg har en pose her, som bare er alle tiders fordi jeg har en plan om, at de her, de er hvide, og jeg har nogle i sort, men jeg kunne godt tænke mig, at der var lidt mere pang på det, ikke? Jeg kunne godt tænke mig, at der var lidt mere farve på det. Vi skal have noget farve ind i livet. Vi skal simpelthen gøre det lidt gladere at se på, så vi tager lige og og, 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 øh, snip, snip, og snip. Så jeg har virkelig, og så kan man sige, hvad man vil nu, det ved jeg godt. Jeg har planer om, at man skal have tryk på dem her. Men prøv lige at tjekke farverne. hvad siger så? Der er gul, der er rød, der er grøn, der er blå. Der er, øh... den minder meget om den røde, men det er ikke den røde. Det er orange. Det skulle gerne være orange, det der. Det bliver da fedt, va? Det synes jeg personligt selv, det gør. Det glæder jeg mig faktisk lidt til at se. Jeg har fået to gule. Jeg har fået en grøn. Men lad os lige se størrelsen. Ja, jo, det, det, tror jeg godt, jeg tror godt, det kan bruges. Nu skal det så bare øh, ud i vasketøjskurven, og så skal det bare vaskes helt vildt og voldsomt. Og vaskes helt vildt og voldsomt. Jeg forstår ikke helt, jeg har fået to gule. Det virker mystisk. Nå, det går nok, det går nok. Sådan lidt farvespil der, var. Det virker bare underligt, det skulle han aldrig have gjort. Nej, det har du fuldstændig ret i. Det ser forfærdeligt ud. Men så regnede jeg med, så fik det mit logo på, og så havde jeg noget, der sådan var lidt mere farverigt, i stedet for det her død, syge, hvid og sort hele tiden og så igen. Og igen, der er så også noget her omkring baggrund, og der er noget omkring forgrund, og der er noget omkring lys og så videre. Det er egentlig ikke de mest geniale farver at have på, hvid og sort, fordi at de er så mange steder. Hvorimod sådan noget her, det, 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 det er jo tydeligt at se. Den er gul. Bang, du, du, springer fra, ikke? Problemet er så den her. Uh, så kan man måske lave det der t-shirt-træk der, hvor man lige trækker ud i t-shirten, og så skifter den farve. Fordi en grøn t-shirt, det er lidt ligesom det, vi har, der hedder green screen. Og vi har den blå, det er, det er sjovt nok noget, der hedder blue screen. Det er det faktisk. Ikke også? Samtidig har vi faktisk også den, der hedder rød. Ja, yeah, man kunne jo godt. Bare for sjov skyld en astre, så kan man sige, at jeg har lavet sådan en video. <laughs> det var bare fedt. Eller noget. Og der er jeg simpelthen ikke mere i posen. Vup, til væk med den. Og til vask med det. Nu kommer det, jeg snakkede om i starten. Og det er nok det, der er allermest interessant for mig. Og for jer, der gerne vil se mine streams. Jeg kan godt lide at spille. Jeg har ikke gjort det. Men så kom jeg i tanke om, at det kunne egentlig være smart nok at dele de her spil med For det er nogle gamle spil, jeg spiller. Og det er derfor, jeg synes, de er hyggelige. Jeg er ikke til det der Fortnite. Jeg er ikke til det der moderne pjat, det er jeg godt nok ikke. Det kan jeg lige så godt alle tilstå. Og samtidig, så er det noget, min computer den kan trække. Så det er også bare dejligt for mig. Den her er ikke sponsoreret. Det vil jeg gerne lige lov at med det samme. Ikke, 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 ikke sponsoreret. Og hvis den endelig er sponsoreret, så er den sponsoreret af mig. Jeg har købt alt det, du lige har set. inklusive den her. Og det er simpelthen en 8 port. Det kunne godt være, at den skulle have en i stedet for. Nej, det tror jeg ikke. Og så har jeg så fundet ud af, at der er jo noget, der hedder hastigheder på sådan noget Ethernet-kabel her. Så alt under 4 til højre med det. Du kan ikke bruge til noget. Du skal højre op. Du skal op i 5. Og der er allerede noget, der hedder øh, 7A, 7B og 8E. Og det var helt forfærdeligt. Jeg var ved at falde på måsen dengang, da jeg tænkte, at jeg skal bare have et Ethernet. Det er det eneste. Altså, jeg skal bare have en boks. Og inden jeg har set mig om, så blev jeg blevet forvirret igen. Så jeg håber, det her er den rigtige løsning, og jeg håber ikke, at den her den taber fart eller hastighed, fordi der er nemlig også hastighedsforskel, og det kan også minimere din, din tilgang til nettet og sådan noget. Den er været noget, det hele. Men det skal blive godt at komme til at streame uden at skal ind og pille den ud for at sætte en anden plug i, og så kan min datter måske ovenikøbe, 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 for øh... er der ikke noget med træerne? Playstation 3 kan gå på netværk eller gå på nettet. Det mener jeg, at den kan. Det kunne hun da for eksempel så lige få lov til. Nå. Bortset fra det, så var det sådan set mig for i dag. En kort video. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den. Pak den mm, ud. Pak ind. Nej, ah, det gjorde vi jo ikke. Pak det igen. Pak bare ud, ikke? Brian modtager desktop switch. 8-ports gigabit. Så det er, en, det er en, der spørger noget igennem, tænker jeg. Jeg ved det ikke. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og så, så kommer jeg lige om på den anden side og laver det der resten af. Fæ. Stop, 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 stop. Jeg kan ikke huske, om jeg har fået sagt, at den her ikke er sponsoreret. Så det vil jeg gerne lige sige. Den her video er ikke sponsoreret af nogen, udover mig. Jeg betaler hele pivetøjet, ligesom jeg plejer. Der er ikke nogen af jer, der har så søger lige at give på her. Eller den danske skal Nej. Det jeg gerne vil sige her, det er sådan set, der er kommet en pakke dagen efter, eller dagen efter igen. Så det vil sige, så den vil jeg egentlig gerne lige have med, når vi nu alligevel har gang i pakkeriet her. Den er bestilt på grund af, at jeg er begyndt at streame. Og det er faktisk en ting, som man kan bruge, som forbedrer ens mikrofon. Det er faktisk en forstærker af en art. Og jeg, det er ikke en reklame, så jeg kan slet ikke snakke om dem, der, er, der, er, der, ligger her, der har sendt mig den, eller noget som helst. Men den er simpelthen her i. Og det, man bruger den til, det er sådan en fin bitte her. Ej, så fint udstyr med Den er ikke både paprør og jeg ved snart ikke hvad Det her, det er lige præcis den her tingestag vi snakker om her Pointen her det er simpelthen Du tager den der Og så sætter du den ind Imellem din mikrofon Og den kasse her Skal jeg lige se om jeg overhovedet kan få den her ud herfra Det kunne jeg godt, ingen problem med det Se, det du egentlig gør Du har den her, så har du en mikrofon her ikke? Du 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 mikrofon her du, Og den kan vi selvfølgelig lige pille den her du, du, du. Sådan der, så sidder den ikke fast deri Det er en mikrofon sådan, mikrofonen, Kanon. Det her, er normalt. det her er normalt det, man får, for at kan få en mikrofon til at virke. Men samtidig, så er du altså nødt til at tage fat i den, øh, den, knap, der sidder her, hvor mikrofonen sidder i. Ikke? Og så simpelthen bare skrue den fuld skrue op. Men når du gør det, så har du en stor sandsynlighed for, at du hører det her lydagtigt et eller andet, som egentlig er en gang støj, elektronisk støj, som ikke skal være der. For at du ikke får det, når dit udstyr ikke er høj kvalitet, så kan du investere i sådan en fætter her. Og den skal simpelthen være imellem den her og den der. Det den gør, det er, at den giver dig, den, den øh, forstærker, jeg tror det er 17... Ja, du kan få nogle forskellige derinde. Der er nogen, der, der er 17, og så er der nogen, der er 20, og nogen, der er 27, eller sådan noget. Men du skal også lige holde øje med, om den sender strømmen videre. For sender den ikke videre op i din mikrofon, og det er en mikrofon, der har brug for strøm, så er det et problem. Så derfor, så skal man som regel, jeg tænker, jeg, tænker, jeg vil sætte den her. Sådan der, Kør den her i mikrofonen. Så... Er der noget, jeg vil se? Hvordan hen? den der? Sådan. Sådan der vil jeg have den til at sidde, tænker jeg. Man kan jo nok også sætte den her ned. Pointen er bare, den skal sidde imellem de her to her. Så får man en forstærkelse. Så kan man lige pludselig skrue ned for den her over, så den egentlig ikke er så høj længere. Så man heller ikke får det her for fordi du du er skruen så højt op så du ved at du kan blive hørt, ikke også? Og tager du det stik her og så putter du simpelthen det ind der. Bum bum, og så kan du tillade dig at skrue rigtig godt ned, Fordi nu har du en forstærker, der sidder her på 17 dB. Ja, det var bare lige det jeg ville sige. Så kan du godt lukke videoen. Tak for nu. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.